Godmorgen. Har vi sovet godt? Ja, det har vi. Eller, nej, det har Søren ikke. Jeg har frosten som ind i helvede, kan jeg godt sige. Jeg troede næsten, jeg skulle dø. Hvad skal vi i dag? Vi skal ud og fange nogle flere havre, end vi gjorde i går. Det må være planen. Vi har snakket med nogle lokale, og de har givet os nogle tips og tricks. Ja, vi har fået nogle insider-tips nu i hvert fald. Så banen er totalt kridtet op til, at vi skal have en masse havre. Fuldstændig. Og temperaturen, den bliver totalt sky high. Altså det bliver, 16-17 grader. Ja. Så det bliver varmt. Det bliver lækkert. Det bliver havre. Ja. Det bliver faktisk bare lækkert. Jeg er stadig mega træt, men nu pakker vi lige vores lille camp sammen. Og så skal vi ud til noget ultra lækkert havredvand. Ses der. Godmorgen og velkommen til dag 3 af vores lille 3-dages tur her efter havredder. I går, det var ikke noget sådan helt bringende. Vi fangede faktisk næsten ingenting. Dennis fik en fisk på fluen, og du havde en følger på 60 cm i hvert fald. Ja, det var god. Kom med over sandbunden, altså Dennis han så den også, det var bare mega ærgerligt. Ja. Men udover det, så fangede vi ikke rigtig noget i går. Til gengæld dag 1, den var super sprød. Så I skal lige huske at se de 2 andre afsnit, før I ser den her. Pladsen vi fisker her, det er en plads, der er rigtig god i lavvand. Og det var det skulle blive helt indtil klokken hvad? 12, tror du, ikke? Ja. Ja, det skulle faktisk falde indtil kl. 12, og så begynder at stige. Og det burde være optimalt her på pladsen, fordi vi kan være rigtig langt ud på de yderste revler. Så to af stederne kan vi være ud over en kilometerstræk, så vi skal også lige finde, hvor vi kan være ud. Ja, og det bliver spændende. og selvfølgelig også, hvor vi kan være ind igen bagefter. Men først, der skal vi hen til en pynt, der ligger helt henne på den anden side, som virkelig bare lugter af storfisk. Så nu skal vi have rigget op, og så er det egentlig bare en lille gåtur hen på første spot, og så skal der bare hamres. Den plads, vi lige er kommet ud til her, den består egentlig af et stort rev herude, som går rundt hele vejen rundt om her. Og det vi gør, det er at være op på den anden side af revet, og så fisker vi egentlig med vinden ind på den side her. Og så har vi nogle små badekar herinde langs med, hvor fiskene efter sigende skulle komme helt ind under land. Så jeg tror i hvert fald, Dennis han får optimale forhold her med fluen. Jeg skifter over til bombarder, og Anders han kører igen med sin gennemløb Saniel. Så igen fisker vi med 3 forskellige ting, bare for at udelukke, eller rettere sagt for at finde den ting, der nu virker i dag. Fordi det kan være det ene den ene dag, det andet den anden dag. Men i hvert fald pladsen ude, den ser ultra sexet ud. Altså det er godt nok lækkert. Men om der er fisk, det må tiden vise. Nu gutterne, de startede med at gå helt derud og fiske, og starter egentlig med at fiske lidt længere ude. Men fisken, de kan altså lige så godt gå helt herinde på det lave vand, som vi kan se her foran mig. Der er altså en halv meter vand og så masser af tangbuske. Men ofte så søger fiskerne, specielt her i morgentimerne, så søger de altså helt ind under land. Det er også der, hvor jeg håber, jeg kan få dem med bombardaen, som er bare lidt mere diskret end en stor gennemløber. Så nu prøver vi lige at gå ned og give det nogle kast herinde på det helt lave vand. Og der starter jeg altså ofte helt inde i vandkanten, i stedet for at være ud. Fordi der kan man altså skræmme potentielle fisk. Sådan lidt blandet med sand, og vi har noget ålegræs, lidt tangbælter og blæretang. Det er jo sindssygt lækkert. Hvis fisken lige er hugget og er her, så er chancen for en god fisk der altså. Godt, ikke noget på de første kast. Så vil jeg egentlig bare bevæge mig lige så stille ud i vandet. Og så prøve at fiske den her lille bugt af. Kom så, fiske. Sådan der, Søren. Umiddelbart synes jeg, det ligner en bedre fisk. Der kom fandme første fisk i dag. Dennis han havde lige haft et nap derhen, og så var jeg lidt fræk lige at lægge et kast nogenlunde hen i hans område. Og så kommer der altså bare blankfisk på. Det er sgu bombarder, og så på pattegrisen. Slam sagde det. Smuk fisk, mand. Sindssygt smuk fisk. Men vi går simpelthen også og fisker det her parti, hvor det bare er super lavt vand. Så der tror jeg virkelig også, at bombarder og flue det kommer til sin ret. Fandme flot fisk. Den er fandme fin. Og så helt ind over det lave vand. Altså, den får sgu lov at svømme igen. Tak for kampen, mand. Men helt crazy. Helt ind i den lavvandede bugt her, hvor vi går og fisker på nogle små tangbælter. Og så Dennis ser en fisk. Der er en, der hugger på hans flue.
Og så hugger den her, altså 2 sekunder efter, på pattegrisen, helt ind over lav vand. Altså, hvad mere kan man ønske sig? Det er smukt. Nu er vi så småt givet op på den her plads, fordi vi har fisket, jeg tror, altså 2 kilometer af, og kun fået fisken lige i starten af pladsen. Og siden da, der har ikke været noget som helst. Så nu været vi ind, og så skal vi lige have et kig på kortet. Jeg tror, vi skal længere opad for at finde noget helt andet vand, og muligvis noget, som ikke er rørt eller er overfisket i dag. Det er også fordelen ved at være tidlig ude, det der med, at man kan komme over noget vand, som bare man er sikker på, at der ikke har været andre fiskere. Nogle gange kan det altså godt være rigtig guld. Men vi skal lige op og kigge på et kort og finde ud af, hvor vi så skal hen af. God følger. Hvor blev den af? Hvor fanden blev den af? Har du følger? Den var over 50. Den var en 50'er også. Det? Ja. Lige herude foran. Ej. Shit, mand. Ja. Satan. Vi har haft en rigtig god følger med ind. Der står vi og kæmper lidt for det i noget... Ej, det er en ret træls stenbund at gå på, faktisk. Men fiskeriet herude ser ud til, at det begynder at live op nu. Vi har haft en hel del følger i løbet af dagen. Og masser af små nap derude, men de er godt nok forsigtige. Fisker med en pattegris. Den har en lidt lang hale. Jeg tror simpelthen nogle gange, at de bare har nappet lidt i bagenden af halen. Og så, det virker til, at vi fandt fiskene. Dengang vi lige kom til et grødebælte, der gik lige en tand længere ude. Og så om de stod lige på kanten af grødebæltet. Det er meget typisk, at fisk, når de spiser, så vil de gerne køre på siden, eller sejle, De svømmer sgu fisk. De vil gerne svømme på siden af grødebæltet. Og så lige dykke ind over det, for lige at snuppe de tangler op, og hvad der ellers måtte blive skyllet ud af tangbæltet. Så rigtig tit kan man være heldig at fiske lige langs dem, eller på kanterne af det. Og nu må vi se, om jeg kan få noget ud af den fisk, der var efter lige før. Jeg tror fandme, jeg havde et nap. Det var fandme et nap, det der, altså. Det var edderrømme forsigtigt igen, ikke, altså. Vi snakker virkelig forsigtigt nap. Det er helt vildt. Det virker virkelig som om i dag, at det er meget, meget forsigtige fisk, vi har med at gøre. Altså, vi får faktisk en del nap og følgere, men det er som om, de kun lige står og nipper i halen på fluen. Altså, jeg kører jo stadigvæk på med Bombarda, og er begyndt at eksperimentere lidt mere med nogle lange, svævende spindstop, altså hvor fluen virkelig får lov til at hænge og pulsere. Og så nogle gange lige give den et par små ryg, når den falder ned og daler i vandet der. Vi får en del nap og følgere, men ikke noget, der bliver der. Og så en del mini-småfisk kommer der også. Men det er som om, at det er lidt en kontrast til i hvert fald den første dag, hvor fiskene bare er hugget på alt. Der er de altså noget mere forsigtige i dag. Vi er kommet til sidste plads på vores 3-dages fisketur her, efter en helt stor blanke. Vi har haft held med os i dag. Altså, vi fik en fin 50 cm fisk her til morges, og så fik denne sin her for et par timer siden. Men nu for at have held med os, så det lykkedes fint med fiske første dagen, da vi lige fik en lille en, inden vi gik derud. En lille rum, så det prøver vi at gøre nu her igen. Så. Skål, boys. Skål. Skål. Skal det ske. Knæk og bræk. Og sgu da en hund. Mis. Nu er det tale, om vi har nakket noget, det havde vi ikke. I det sekund, jeg siger det. Endelig. Så hugger den. Dennis, for fanden. Vi har kæmpet. Vi har kæmpet, ja. Det må man sige. Og se en gang på ophængeren endnu en gang. Altså godt nok er den ikke stor, men hold kæft. Det er en havørred. Og på den hemmelige plads. Alle pladser. Hvor er det fedt. Det er utroligt så meget fornøjelse, man kan få af det. Også selvom det ikke er verdens kæmpeste. Men når man har arbejdet så hårdt for det. Jeg tror, man kan blive så glad for en lille fisk, ikke? Jamen det er helt åndssvagt. Det er så åndssvagt, altså. Nu kunne det godt se ud til, at vi har gjort et eller andet rigtigt. Dennis han har lige fået en... Altså stor var den ikke, men det var en havørred. Og vi har bare gået rundt i evigheder, føles det i hvert fald om. Uden at mærke noget som helst. Så det må også sige, at valget af pladsen, jamen, den må da være fin. Hvis der går en lille en her, så skal der højst sandsynligt også gå en større. Så nu skal vi egentlig bare have arbejdet os ned ad kystlinjen her. Bunden den fortsætter bare med at være lækker lige så langt øjet rækker. Så en større havørred venter helt sikkert på os lige om lidt. Så lykkes det sgu. Shit. Shit, man, den er vild.
Jeg kunne bare mærke den derude. Så et spidstop, og så... Og kæft, den fighter vildt. Ja, det lykkes. Fedt, mand. Sådan. Hvor var det dejligt, det der. Ja. Boom! Hvor var det dejligt. Det var 5 års tiltræng, var det ikke? Helt vildt. Hold kæft, hvor var det godt, det der. Så lykkedes det mig endelig at få en fisk, efter at have kæmpet hele dagen. Også hele dagen i går. I går fik jeg 0 og en skid. Men i dag, der lykkedes det sgu Søren. Det er så det er bare fedt at mærke en fisk. Og vi har bare gået så lang tid, det har været så svært. Totalt kontrast til første dagen, hvor vi bare kranede. Ja, der kranede vi dem godt nok, men altså jeg er da heldig, at der var sådan en smuk en her. Ja, prøv at se de prikker der. Vi tænker, at den til livet skal have friheden igen. Ja, vi er ikke store sultne, og så lad det hellere give den her chancen for at lave nogle flere havbamser derude til os. Så den skal have friheden igen, det skal den. Nu er vi lige gået over det her stræk 1 gang, og vi har også fået fisk op, 2 stykker faktisk. Vi tager det så igen. Så jeg synes jo ikke, det er smart nødvendigvis at gå over med den nøjagtige samme arm, man ikke havde succes med første gang. Så jeg vælger at skifte min gennemløber. Og jeg går fra en naturfarvet sandbio til en kobberfarvet, men en god kontrastfarve på bunden. Jeg kan godt lide sådan en type aftenavn her, der er lidt mere mørke nuancer, men med kontrastfarve. Sort-rød, sort-gul, noget i den stil. Jeg beholder ophængerfluen på, fordi den gav en fisk i første forsøg. Det kan være heldigt, den gør det igen. Det håber jeg da på. Den her plads, vi har gået og fisket på, der har der omkring en 80 meter ude stået nogle bundgarnspæle. Og herinde for landet der er det tydeligt at se, at der ingen net er i de her bundgarnspæle. Det skal man selvfølgelig lige holde øje med, så skal man holde afstand. Men altså ellers, hvis der ingen net er, så er det en rigtig god idé at lægge nogle kast ud til de her pinde, som står ude i vandet, da det tit også skal holde fisk. Og du har rent faktisk i et kast ud mod de her pinde, at Dennis han fik sin første fisk på pladsen. Så et lille tip herfra, kast imod noget struktur ude i vandet, det kan tit holde en fisk eller 2. Vores 3-dages havretur, den er ved at lagt mod enden. Det har været sindssygt godt, men svært fiskeri. Men uanset hvad, så er vi super glade for, at I har set med. Og hvis du ikke har set de andre 2 episoder, så husk lige at tjekke dem ud. Men inden vi slutter, så skal vi ud på det aller sidste stræk for i dag. Det er et stræk, som vi ved leverer hver gang. Og hver gang er vi gået glade derfra. Så drenge, er I klar på et aller sidste stræk for den her gang? Ja da! Ja, lad os gøre det. Lad os gøre det.